Skiftning af rulle på papirdispenseren. Det er den samme nøgle, man vender den bare om og bruger den her spidsnøgle. Man kan komme i fra den ene side og fra den anden side. Kommer i der, drejer en lille smule. Så på noget. Derop. Så leger vi, at den her kører top. Så er der bare et paprør tilbage herinde. Så tager vi lige den her ud. Så tager vi en ny rulle. Lige løsner den, der er sådan en lille stykke til, eller klister på, men lige løsner den. Så den er sådan her. Så skal den op og hænge i de to arme her, med papiret nedefra. Og der må man bruge lidt vold, det kan sker der ikke noget ved. Så er der et lille herinde, den trykker lige papiret ned. Man får lige chok første gang, men det gør man altså ikke alt med tredje gang. Derned, så skulle den gerne aktivere her. Det gør den ikke, så klarer den. Man skal bare lige skubbe det ned, så den napper, så klarer den til resten. Låg igen.